Hej alle sammen hjemme i VBK. Jeg håber, I har det utrolig fedt, og at kampen mod Team Fornæstved indtil videre har været rigtig god. Jeg har det utrolig fedt herovre i USA, og jeg er utrolig glad for min beslutning, at jeg tog herover. Det er alt, hvad jeg altid har drømt om, og basket herover er bare noget helt andet. Så jeg synes klart, at hvis man har ambitioner om det, så gå i handel og arbejde for det. Det er helt klart det værd. Sørg for at få lavet noget larm i aften, så mine gode venner de kan vinde. Og sørg for at råbe lidt af Axel. Han er godt af lige at blive råbt lidt af. I hvert fald, nyd kampen, og jeg håber, at I har det rigtig godt alle sammen. Vi ses. Hej, jeg håber, I alle sammen har det godt derhjemme. Jeg har det godt her, og vores sæson er lige startet. Kampene går rigtig godt, vi træner hver dag. Jeg kan desværre ikke spille eller træne endnu, siden at jeg stadig er skadet i mit knæ. Men jeg glæder mig til at komme i gang og spille med holdet. Det er live fra hotelgangen i South Alabama. Vi har en kamp i aften. Jeg håber, vi vinder. Men. Jeg håber også, at I vinder jeres kampe. Men held og lykke med sæsonen derhjemme. Og hej alle sammen. Jeg håber, I alle nyder kampen. Jeg har det godt hernede i Belgien, og det går ikke længe, før mit knæ er klar igen. Held og lykke med sæsonen, og så ses vi i Søndersøhallen. Jeg vil bare sige, at jeg nyder college-livet hårdere. Det vil skøre holdkammerat i baggrund. Men vi skal til at spille kampen her, og jeg har det super fedt, og jeg håber, at I alle sammen kommer til at nyde. Hej alle sammen. Jeg håber alle sammen, I har det godt og nyder kampen der i, jeg tror det er Farm Arena, spiller i aften. Så held og lykke til alle drengene, og jeg savner alle sammen fra VBK, og håber snart, at I kan komme hjem og se jer alle sammen igen. Så vi ses snart, og på gensyn, tror jeg hey, nok det hedder. En hilsen fra Gannon University i Erie, Pennsylvania. Her går det godt. Jeg vil gerne sende et skud til alle drengene nede på bænken, som er i gang med at slå Team Fornæstved. Held og lykke med kampen, og ikke mindst resten af sæsonen.